Velkommen til Amino TV. I dag der har vi Mathias Dalsgaard med os fra virksomheden GoMore. Så rigtig hjertelig velkommen til dig, Mathias. Tak for det. Vi er glade for, at du har lyst til at være med her på et Skype-interview. Og så først så kunne jeg godt tænke mig, hvis du kort lige kunne forklare for dem, som ikke kender GoMore i forvejen, hvad er konceptet i virksomheden? Yes. GoMore, eller GoMore.dk, er en peer-to-peer platform for samkørsel og biludlejning. Samkørsel vil sige, at hvis man har ledige pladser i bilen, man kører fra Aarhus til København, eller hvad man nu gør, og har ledige pladser i bilen, så sætter man pladserne til salg, og passagerer kan købe pladserne, ligesom de ville have købt en tog eller en busbillet. Det er samkørselsdelen. Biludlejning er så, altså igen, peer-to-peer baseret, det vil sige, privatpersoner udlejer deres egen bil til andre privatpersoner via GoMore.dk. Man kan sige, at samkørsel handler om at dele som bilen, mens man kører i bilen, mens biludlejning handler om at dele som bilen, når man ikke bruger bilen. Okay. Hvor sidder du henne lige nu? Jeg sidder i Kompagnistræde 20C i København, tæt på Rådhuset. Okay, så er vi ikke engang så langt væk fra hinanden. Det er godt. Hvor sidder du egentlig henne? Jeg sidder på Nørrebro på Hillerødgade. Ja, okay. Godt nok. Yes, jamen Mathias, hvis du er klar på det, så synes jeg bare, vi skal prøve at kaste os ud i de her spørgsmål, som vi har fået ind fra vores bruger på Amino. Ja, tak. Første spørgsmål, jeg har, er, hvordan kom I på ideen til GoMore? Det var faktisk en idé, vi fik helt tilbage i 2003-2004 stykker, da vi var studerende. Søren Ries og jeg, altså de to oprindelige grundlæggere af GoMore. Det er sådan, at Tyskland er et kæmpe og også et gammelt marked for samkørsel. Helt tilbage i 70'erne, sådan et oliekrisefænomen, var det vist nok blevet oprettet fysiske Mitfahrzentralen, som det så smukt hed, i de større tyske byer, som formidlede, altså det var telefonisk eller via opslagstavler, samkørsel, når man kørte fra den ene, altså som sagt, især større by til den anden. Det er klart, at det var ikke nogen særlig effektiv måde at formidle sådan en kontakt på, så snart internettet brød igennem der omkring, eller lidt før 2000 i Tyskland, opstod der nogle meget store sites for samkørsel. Og vi var så studerende i Tyskland, Søren Ries og jeg, på tidspunkt der, 2003-2004 stykker, og så det her populære koncept og tænkte, at det burde vi da også lave for Danmark. Så historien går tilbage til da vi lancerede den første version af GoMore i 2005, men der var tiden så til gengæld ikke rigtig moden til konceptet. Jeg kunne komme mere tilbage til, hvorfor den ikke var det i Danmark, men vi fik dog nogle brugere. Platformen har eksisteret og været kendt af dog en del danskere gennem årene, men altså den store forandring er sket her inden for de sidste 1-2 år, hvor vi så også har rejst finansiering og gået fuldtid med teamet. Okay. Hvordan tjener I så penge på konceptet? På samkørsel tager vi en kommission på 9% af det, bilisten tjener. Altså, så det er en no cure, no pay model, hvor vi simpelthen bare kører bilistens saldo, altså bilisten får jo penge ind, når han eller hun sælger lift i bilen, og der kører vi så deres saldo på GoMore og tager 9% af indtjeningen som vores kommission eller servicegebyr. Det er samkørselsdelen. Biludlejning er i princippet det samme. Der tager vi bare en noget større procentsats, fordi vi betaler en, altså vi tager igen altså et cut af det, som bilejeren tjener. Det er 20%, vi tager fra bilejeren, plus vi lægger cirka 7% til over på den anden side hos lejer. Grunden til, at vi har en lidt anden model der, og også at vi tager et større beløb, er, at vi betaler en dyr forsikring hver eneste dag. Biler bliver lejet ud for netop at sikre, at alle biler har kasko, ansvar og vejhjælp, når de udlejes via vores platform. Hvor altså på samkørsel er der ikke jo noget krav om nogen yderligere forsikring, end den, der allerede er på bilen, når du er passager med.
Okay, så I kan simpelthen ind og sikre, at der er en forsikring på de biler, der udlejes? Yes, det gør vi. Det er sådan, at i den periode, bilen er udlejet via GoMore.dk, der har vi en forsikring, der overruler den eksisterende forsikring på bilen. Altså det vil sige, at det eksisterende eller almindelige forsikringsselskab kommer ikke til at høre om det, hvis der er en skade på bilen. Det kører vi via den forsikring, vi har i samarbejde med GF Forsikring. Okay. Hvor meget kapital skulle I bruge for at starte op, og hvordan skaffede I det? Ja, nu har vi jo, hvad skal man sige, haft lidt forskellige faser. Altså vi startede oprindeligt som studerende med meget få penge, altså fik andre studerende med til at udvikle sitet, betalte dem ud af vores egne lommepenge, kom i gang, men selvfølgelig også kom i gang med et site, der slet ikke kunne det, som vi kan i dag. Hvis du kigger på, hvor vi er på nuværende tidspunkt, så vil jeg sige alt i alt, altså en 4-5 millioner for at nå dertil, hvor vi er, hvis du kigger på det site, der findes i dag. Og det er så simpelthen skaffet gennem jeres egen lommepenge, kan man sige. Nå, nej, undskyld, nu glemte jeg. Det var den oprindelige del af det. Ja. Faktisk så kom Den Blå Avis med igen på et tidligt stadie som investor. De er ikke længere med. Her i den nye periode, altså den nye vækstperiode, vi er inde i nu, hvor vi er gået fuld tid med teamet, der er det Jesper Buch, der er den største investor. Jesper, der er founder af Just Eat. Mm-hmm. Og så også en tidligere kollega af mig fra, jeg har været konsulent ved McKinsey tidligere, og har en kollega fra den tid også med som investor på en mindre investering. Okay. Yes. Næste spørgsmål er fra Martin Laugesen, som spørger: hvordan håndterer I opstarten i nye lande? Sørger I selv for at finde de første brugere, satser I på intensiv markedsføring eller noget helt tredje? Yes, godt spørgsmål. Vi lancerer i Norge og Sverige i løbet af de allernærmeste uger, og der vil vi benytte de kanaler, vi egentlig altid har benyttet. Det vil sige, PR bliver vigtigt for os. Sociale medier bliver også vigtigt. Sociale medier har netop vist sig som afgørende for sådan et koncept som GoMore her i løbet af de seneste år. Både i den forstand, at vi rent featuremæssigt trækker på især Facebook, men også at det selvfølgelig er en platform for marketing for os. Facebook, Twitter, Instagram og så videre er vigtige kanaler. Google også til dels, og det er klart, at det her er en kombination mellem organisk eller viral vækst og så også paid. Vi har jo nu, altså til forskel fra, at vi oprindeligt startede op i Danmark, et budget til markedsføring. Så det vil sige, vi gør alt den brug, vi kan af de så at sige gratis kanaler. Altså word of mouth, ordet, der spreder sig selv, brugere, der anbefaler til andre brugere, presseomtale, men vi har også budgetter til at investere i de mere traditionelle former for marketing. Både via sociale medier, men også generelt i digital marketing ude i netværk. Så det gør I meget ud af jeres indtrængen, kan man sige, på de her nye markeder. Den her markedsføring på internettet og de sociale medier. Jamen det er klart, at vi er et online koncept. Altså vi er et ungt og moderne online koncept, så det vil sige, at vi skal både gerne komme med en form for kommunikation, der falder inden for rammerne af, hvad vi repræsenterer. Men samtidig selvfølgelig også altså bruge de kanaler, vi selv allerede eksisterer på, fordi det er bare mest kosteffektivt, hvis du kan votere, hvis du ellers kan få succes med det. Så vi satser på, altså fordi vi er en online business, satser vi på online, men det betyder ikke, at det bliver det eneste, vi nødvendigvis gør, men det er der, vi starter. Okay. Så spørger Martin også, hvad har været den største udfordring for GoMore, og hvordan har I overvundet den? Ja, nu nævnte jeg for lidt siden, at vi jo har eksisteret nogle år, og vi kom egentlig pænt fra start, altså der i 2005, vi var stadigvæk studerende, eller jeg var lige blevet færdig med at studere på det tidspunkt, og så gik vi i luften med GoMore.dk, og kom pænt fra start i den forstand, at vi fik egentlig masser af presseomtale. Jeg var i morgenfjernsyn og fortæller konceptet, jeg var i TV-avisen og en række andre
til tv-programmer, radio, aviser skrev om det. Det gik egentlig så godt, som man kunne håbe på den del af det. Vi fik også nogle brugere, men væksten tog ikke for alvor fart på det tidspunkt. Og der var en stor udfordring der, altså for nogle svar på de spørgsmål, i at internettet var på det tidspunkt stadigvæk et lidt ukendt land for mange. Altså ikke i betydning, at man ikke kendte internettet, men i den betydning, at man ikke følte sig helt tryg ved at færdes på nettet, og især færdes eller møde mennesker, man ikke kendte i forvejen. Det meget rige sociale univers, som nettet er i dag, i høj grad via netop altså Facebook, Twitter, LinkedIn, alt hvad folk nu ellers har liggende på deres profiler online, fandtes ikke dengang, så der var ikke den grad af tillid på nettet, som der er i dag, og der var heller ikke de muligheder for viral spredning af koncepter, eller netop altså vores markedsføring også af den type koncepter, som GoMo er. Så selvom internettet var selvfølgelig udbredt i 2005, så var det alligevel lidt en gammel verden, vi opererede i. Og også en verden, hvor vi fik en masse skeptiske spørgsmål, eller hvad nu hvis det er en mærkelig person, man er ude at køre i bil med, og hvad skal man snakke om, og er det i virkeligheden ikke farligt? Alt sådan noget, som selvfølgelig er legitime nok spørgsmål, men også ligesom er spørgsmål, som går hen og bliver lidt ligegyldige, når folks online profiler faktisk er noget, man vender sig til at kunne stole på. Så ja, det var en udfordring. Vi havde ikke nogen høj vækst i starten. Vi havde en flad vækstkurve. Der var altid folk, der brugte GoMo. Det er også derfor, vi valgte at supportere det i de år, hvor vi så ikke investerede i udviklingen. Vi havde det som et fritidsprojekt, kan man sige, i den periode. Og ja, det overvandt vi så ved, ikke rigtig selv overvinde, men mere ved, at tiden modnes. De sociale medier og ideen om det at deles via nettet, altså deles om sine ting med andre mennesker, blev mere og mere udbredt. Vi har selvfølgelig også til dels, eller i hvert fald i Danmark, været med til at udbrede selve den idé, men vi har selvfølgelig også reddet på en bølge, eller rider på en bølge, der stadig tager til. Så ja, vi har ventet, men altså man kan sige, så på nuværende tidspunkt er vi jo ikke bare i venteposition længere. Altså nu er vi meget aktivt udviklende, netop i forhold til de muligheder, den nye form for internet giver. Ja. Så hvis jeg sådan ligesom skal prøve at opsummere dit svar her, så jeres største udfordring har været, at I princippet har været first movers, eller I har været ligesom forud for jeres tid, kan man sige, på en eller anden måde, og den måde, I ligesom har overvundet på, det har været ved ikke at give op simpelthen på jeres idé, og bare blive ved med at tænke, de skal nok komme på et eller andet tidspunkt, og finde ud af, hvor fedt det er. Ja, jamen det er helt rigtigt. Altså jeg har da i perioder overvejet. Altså nu, jeg kan godt lide at bygge business, og jeg kan ikke lide at have noget liggende, som ikke har en seriøs businessplan. Og i en periode, hvor vi ikke havde nogen klar plan for GoMo, fordi der var ligesom bare den her flade vækstkurve, og vi ophørte med at investere i konceptet, tænkte jeg da, altså shit man, altså skal vi bare trække stikket? Det er lidt useriøst det her, altså sådan en site, man ikke rigtig gør noget ved. Men på den anden side, så var ideen også så god, at jeg også tænkte, det er for åndssvagt. Altså det her, det må kunne lade sig gøre. Så nu holder vi fast, så ser vi, hvad der sker. Ikke? Og ja, så modnedes tiden så lige så langsomt til det. Det var godt, I holdt ved i hvert fald. Ja, tak for det. Martin har et til spørgsmål her, som er, hvad er efter din mening det vigtigste, man skal huske på, når man vil starte en internetbaseret virksomhed op? Ja, altså der er nok mange vigtige ting, man skal huske på. Altså først og fremmest, så kommer man jo ikke nogen vegne, hvis du ikke har nogen, der kan udvikle dit produkt. Og man skal også huske, at forbrugere i dag har levet så mange år online, at de heller ikke er begejstret for hvad som helst. Altså dit produkt skal være konkurrencedygtigt, det skal være lækkert, det skal på en eller anden måde appellere, måske endda overraske brugeren på en positiv måde. Men ellers så, altså en ting, jeg går ret højt op i, er, at vi er et consumer-produkt. Altså det var en ting, jeg kunne have lyst til at nævne til, eller svare, som eller give som svar på spørgsmålet der. Mm-hmm. Og med det mener jeg, altså det er jo så GoMo specifikt,
at det kan godt være, at vi er en startup, og vi er en online virksomhed, og vi i høj grad også begår os i tech-miljøer. Jeg ligger vores udviklere i hvert fald her i København og i Aarhus, hvor de øvrigt også sidder, nogle af vores udviklere. Men forbrugerne, altså den almindelige danske forbruger, er jo et andet sted i sit liv. Altså, de render ikke rundt i et tech- eller startup-miljø. De har deres almindelige hverdag og laver alle mulige andre ting. Og der er det vigtigt, at man husker, at man virkelig er et forbrugerprodukt, og det skal være for forbrugerne det her, og man skal på den ene side have de rigtig dygtige udviklere, men man skal heller ikke sidde og blive forelsket i teknologien. Altså hvis man er et forbruger, altså et consumerprodukt, så skal man huske, at man er til for forbrugernes skyld, og så udvikle konceptet sådan, at brugerne synes, det er fedt at bruge. Altså man skal virkelig være opmærksom på brugerne. Og man kan jo altid starte med at selv overveje, hvad kan man selv godt lide. Jeg kan godt lide for eksempel at få kaffe, når jeg er ude og køre på motorvejen. Og så har vi fået lavet et samarbejde med Q8, hvor der er gratis kaffe på Q8, når man kører med GoMore. Okay? Det er slet ikke high-tech, men det er skidehamrende godt, fordi det er socialt, og det er hyggeligt. Og det er lige netop giver en værdi til den oplevelse, som er den primære GoMore-oplevelse, som netop foregår ude på vejene, og ikke online, selvom hele vores liv som virksomhed er online. Så tænk for forbrugerne, tænk på det, de oplever offline, især hvis det er deres primære oplevelse af dit koncept finder sted. Okay. Det næste spørgsmål, jeg har her, det kommer fra Rasmus Fredslund Hansen, som spørger: hvad er vigtigst for jer? At tjene penge eller at gøre verden grønnere og skabe forbindelse imellem mennesker? Det er at tjene penge. Fordi hvis vi ikke gør det, så har vi ikke nogen virksomhed, og så kan vi ikke gøre de andre ting. Til gengæld er vi meget, meget motiveret af og glade for, at vores koncept netop gør en positiv forskel i verden. Både miljømæssigt, men ikke mindst socialt. Så man kan sige, måske ville vi slet ikke lave det, vi gjorde, hvis ikke der netop var de her grønne og sociale dimensioner ved det. Men det giver ikke rigtig mening at tale om og ville gøre det primært, fordi hvis du ikke først og fremmest får bygget en forretning, så kan du ikke gøre de her ting. Nej. Okay. Så har jeg et spørgsmål her fra Thomas Ved Larsen, som spørger: jeg har hørt om flere, der har fundet sammen via GoMore. Det er da hyggeligt. Har I en statistik på, hvor mange par I har ført sammen? Nej, vi ved, at det er en del gennem tiden. Og det ved vi, fordi vi får mange... Vi modtager mange historier ude fra vejen eller fra folks erfaringer med GoMore. Og der er det her, det er der en af de tilbagevendende ting, at så er der nogen, der er blevet kærester. Måske er der ovenikøbet nogen, der er blevet gift. Det er jeg ikke 100% sikker på. Men så er der omvendt også nogen, der kunne vedligeholde et parforhold, fordi de fik råd til at besøge hinanden med gode mor og alle den slags ting. Altså, så på en eller anden måde, så er der mange forskellige sammenhænge, hvor vi har haft en finger med i spillet. Mm-hmm. Det her, det er en vidunderlig ting ved konceptet, og ekstremt vigtigt for os, men det er eller vigtigt for vores succes, at den slags positive historier findes, men vi prøver samtidig også altid at balancere vores egen kommunikation omkring de her ting, fordi man samtidig også skal have mulighed for at opfatte GoMore som en regulær transportform og transportalternativ til andre transportformer, ikke også udover blot at være et socialt fænomen. Så ja, super, super positivt, men jeg har ikke tallene, som der bliver spurgt til. Hvis jeg lige må fortsætte kort omkring det sociale, fordi nu spurgte du også lidt til det før, også i forbindelse med det med det grønne. Vi får en del PR netop på at være grønne, og det er rigtig godt for os. Altså, det er jo med til at gøre os kendte i os. Det er det, vi er meget, meget glade for. Men den sociale dimension er faktisk den mest, for mig og tror jeg også for teamet her, mest forunderlige ting ved hele konceptet. Vi har altså nu har vi 128.000, tror jeg det er på nuværende tidspunkt, brugere. Det er et tal, der vokser meget for tiden. Og de
de kommer typisk til Gårdmor, fordi de hører her billig transport at få. Ikke? Altså de er vant til at rejse med bus eller tog, som er dyrere, eller de er vant til at køre alene i bil, som også er dyrt. Ikke? Så hører de, at de kan spare nogle penge. Men så efter at have prøvet Gårdmor en eller to gange, så går det ofte ind og bliver deres foretrukne transportform. Fordi det simpelthen er hyggeligt, og det er sjovt, udover det også er fleksibelt i øvrigt. Og det er ture, man husker. Hmm. Det er en uanstrengt, simpel måde at have med andre mennesker at gøre på. Du sidder i en bil, du kan snakke, eller du kan lade være, og du vil ofte kunne huske den person, du har rejst med efterfølgende. Der er ingen, der kan huske deres sidste tur med DSB, eller i hvert fald så kan de ikke huske deres næstsidste. Det forsvinder i sådan en grå masse. Men turene her har en betydning, og de har en karakter. Og det synes jeg er en af de mest vidunderlige ting ved det, vi gør, og også noget, eller vi til stadighed overvejer, hvordan kan vi hjælpe, altså det vi kalder offline-oplevelsen, yderligere med at give form til den. Så det sociale er suverænt og sjovt for os at arbejde med, men jeg har ikke statistikken på, hvor mange præcis, der har mødt hinanden. Nej, okay. Sidste spørgsmål faktisk, jeg har til dig i dag, er, hvad er jeres fremtidsplaner for Gårdmor? Nu snakker du lidt om, før I skulle ind i Norge og Sverige, men har I andre sådan fremtidsplaner for konceptet? Ja, det er klart, vi har 1000 planer. Altså, vi må tage et skridt ad gangen, ikke også? Norge og Sverige er det første, vi gør nu. Større markeder derefter, så snart vi har erfaring og forhåbentlig positiv erfaring med loven til nye markeder. Så større europæiske markeder også vigtigt for os at se på. Plus vi selvfølgelig hele tiden har meget store planer, eller hvad skal man sige, udviklingsplaner omkring selve koncepterne. Hvordan vi kan positionere konceptet bedre i markedet, gøre konceptet stærkere, få det hele taget integreret. Gårdmor.dk eller Gårdmor i den danske infrastruktur, sådan at vi virkelig bliver en hop for transport af persontransport i det hele taget. Så ja, altså vildt mange både udviklingsplaner og også ekspansionsplaner. Men altså et skridt ad gangen, nu starter vi med Sverige og Norge. Okay. I skal i hvert fald have god arbejdslyst og held og lykke, rigtig god vind i sejlene herfra, også på Amino, med alle jeres fremtidsplaner. Og så skal du have rigtig mange tak for, at du ville være med i dag. Selv tak. En fornøjelse og en ære at få lov at deltage her. Det var godt. Hej.